Hej med jer, mit navn er Brian Lykke. Det her det er Watch Me podcast, leveret til dig af Euroman. I dag skal vi have fokus på et brand, som alle kender. Navnet kender alle. Jeg har en fremragende gæst i studiet. Det er ursamler og kondisseur Niels Pedersen. Find ham på Instagram, Niels MPE. Det brand, vi skal snakke om, har et motto, der hedder One Step Ahead. Og på den måde, så ikke bare knus elsker jeg brandet, jeg har også meget til fælles med det. Det er nemlig Seiko, vi skal snakke om, så du skal bare læne dig tilbage nu og glæde dig. Hej med jer, velkommen til Watch Me podcast i dag om Seiko. Og Seiko, det er jo et brand, som de allerfleste kender til. For mig er det også sådan lidt at kigge bagud mod barndommen. Altså Seiko har bare altid været der, og der er jo rigtig mange, som starter med et Seiko-ur. Det er der en grund til. Kataloget er helt enormt. Hvad end du er til, et lille cocktail-ur, en diver, whatever, skal du nok finde det blandt Seikos ure. Og de starter jo til meget prisvenlige penge, og deropad, kan man sige. Jeg har givet min kære far et Seiko Paddy-ur i 70-års fødselsgave. Han er rigtig glad for det. Det er fra 17, så derfor så er det så 6 år siden, han har fået det. Det er et Seiko Paddy, og det er jo den amerikanske forening for professionelle dykkere, som de har lavet en collab med. En hel del divers har lavet sammen i samarbejde med dem. Det her, det hedder et Samurai, og det er et limiteret udgave, Blue Lagoon. Det er en basse. Det er et robust ur. Vi snakker næsten 44 mm. Man kan ikke så den her i stykker. Jeg tror, det er fint, når det er til min far. Men har også en virkelig, virkelig fin sunburst skive, som er utrolig smuk, når solen lige kommer ned. Der er en lille smule, eller en hel del, azurblåt hav over den her skive. Limiteret til 6.000 styks og bare et svinefedt ur. Jeg har en gæst i dag. Jeg ved også, at han har et forhold til Seiko Samurai Diver. Og gæsten, han sidder lige herovre, det er Niels Pedersen. Niels, velkommen til. Mange tak. Tak fordi du vil være med i dag. Selvfølgelig. Jeg har står altid til rådighed for dig, Brian. Sådan der. Det er der mange, der siger. Ja. Hvad hedder det? Jeg har jo lige snakket lidt om den her Seiko Paddy Diver Samurai. Jeg ved også, at du har lidt et forhold til den her basse. Eller ikke lige til den her, men til modellen. Jamen, historien er nok meget ens med den du lige har fortalt til lytterne her, fordi at da min far han blev 65, der fik han et main til. Det er med en anden skive, og den er ikke limiteret af alle de her ting. Det er den helt normale sorte-grå udgave af lige noget det der ur. Og min far har i de sådan, hvad skal vi sige, senere år, om på min voksne urbegejstring, også selv bidt lidt til bolle, og har faktisk en rigtig fornem samling, men det der ur, altså, det han går absolut allermest med, og det der er riser på, og det er det bliver brugt konstant, selvom han kunne dykke ned i kassen og finde alt muligt andet, så er det der han tager på. Nu kommer vi lige tilbage til, jeg vil godt lige høre lidt om din rejse i denne urverden, inden vi dykker for alvor ned, om jeg så må sige, i Seiko. Men nu siger du, han også, altså han, det plejer jo måske at være omvendt, at han blev inspireret af din begejstring for ur. Ja, det tror jeg godt, det ansvar kan jeg nok godt tage på mig. Han har, min far og jeg, der er selvfølgelig, vi er jo begge to sindige jyder, og min far har nok altid haft den her indstilling, at det var alt for mange penge at bruge på sådan nogle ting. Og på et tidspunkt får jeg sparket lidt til ham og sagt, jamen altså, prøv at høre her, nu er du gået på pension, og der er ikke nogen der længere står på døren og skal have noget af dig, så nu må du ligesom også få budt ind, og så køber han et, det har altid været Omega Seamaster for min far, den her Bond-version. Men jeg fandt så sådan et Aquaterra til ham, og så købte han sådan et, og det synes han var fantastisk, og så synes han egentlig, det var ret sjovt, og så købte han en Tudor, og så skulle han have en Rolex på et tidspunkt, og så blev det lang og søne, og så lige pludselig så kører bussen. Så ruller snebolden, ligesom han har gjort som for alle os andre. Men jeg tror også, det er lidt en klassiker, at man måske har mange forskellige ure at vælge imellem, men man går, om ikke mest, så i hvert fald utrolig meget med sit Seiko. Jeg tror, det er lidt sådan, at det er for mange. Det er der, den er startet for mig. Altså, min... nu
nu refererer vi til min far igen, men da jeg var lille, der havde han et Seiko Kinetic, som jo er et kvarts urværk, men jo med automatisk optræk, der hele tiden lagrer energien, og som aldrig skal skifte batteriet og lige her ting. En af de mange trademarks fra Seiko, ikke? Det er det, jo, der præcis. Kinetic der. Ja, altså en værkteknologi, som jo udviklet af dem, som jo... Det er jo, der har vi det er jo et helt katalog for sig, mere eller mindre. Ja, ikke? Præcis. Og han havde det her Kinetic, og der var sådan en lille knap på, hvor man kunne måle powerreserven, hvor man simpelthen kunne se, hvor meget energi, der var opsparet i værket. Og det kunne jeg få timer til at gå med, bare sidde og trykke på den her knap, og så kørte sekundviseren sådan en halv rundt om skiven, og så, når der er gået et halvt minut, så samlede den op igen, og så kunne man trykke igen. Og det, på den måde, så det var før iPad, jo. Så det kunne man blive sat til at sidde og trykke på i flere timer streg. Sæt dig med dit ur. Ja, præcis. Ja, præcis. Helt perfekt. Nå, men Niels, vil du ikke, som traditionen tro her i podcasten, vil du ikke lige, om jeg så må sige, introducere dig selv for lytter, skorstreg, seer? For vi er jo kamerafolk på i dag. Der er et par unge. Tvivlsomme gutter her, som hjælper os med at filme lidt. Men vil du ikke lige introducere dig selv, og måske endda også lige fortælle, hvor starter din interesse for de her små baster, vi sidder med? Ja, altså udover at noget af det første, jeg kan huske i forhold til uger, det er det her med at skulle sidde og trykke på det her Seiko Kinetic, så har jeg en mor, som var rejsende i tekstiler, da jeg var... hvad har jeg været, det der 8, 9, 10, 11, 12 år gammel. Så hun kom meget til Østen, 3-4 uger ad gangen. Og hver gang hun kom hjem, så havde hun altid taget et eller andet ur med, hvor der stod Porsche på skiven, eller at der var et eller andet, skelet, der kørte på motorcykel på, eller sådan noget. Alt sådan noget, som rammer sådan lige ned i et 10-årigt hjerte, ikke? Så jeg havde sådan en af de her små plastikbakker, bare sådan fyldt med sådan nogle billige kopiure ude fra Østen. Jeg synes selv, de var vildt fede, og de holdt jo de her 4-5-6 uger, alt afhængig af, hvor meget man gik med dem, og så faldt der en viser af, eller bagkassen begyndte at krasse, eller sådan et eller andet. Så det var sådan, jeg tror, det er nok der, at interessen sådan er startet. Og så har det ligget sådan latent i mig altid. Jeg har egentlig altid været sådan lidt nysgerrig på det, og synes, det var lidt spændende, og... Jeg har spillet rigtig meget musik også, og i en periode op igennem mine 20'er, der lå min fokus meget på musik og samlede på instrumenter og sådan nogle ting. På et tidspunkt, da jeg bliver 30, da spørger min hustru mig, hvad jeg ønsker mig. Og da var jeg begyndt at kigge sådan lidt, hvor sådan, jeg kunne egentlig godt tænke mig sådan et gammelt ur, vintage ur eller noget. Så du er faktisk ikke, altså op til du bliver 30 her, er ikke sådan, du nødvendigvis går med ur, eller sådan går... Jeg har altid gået med ur. Jeg har gået så meget med verdens grimmeste kvarts Festina ur, som jeg har købt i lufthavnen i Hamburg eller Amsterdam eller sådan noget engang. Så der har været ur, men ikke noget sådan videre? Nej, det og så et swatch ur, automatisk swatch ur, som jeg fik... den dag, jeg kom hjem fra efterskole. De to uger har jeg gået og skiftet meget med. Okay. Ja. Swatchet har jeg stadigvæk. Christina er nær. Long gone. Okay. Ja. Nå, men jeg afbrød dig op til 30 års. Ja, og da i min 30 års fødselsdagsgave får jeg et gammelt Tissot af min hustru. Og så knækkede kurven lidt. Sådan. Det var fedt, og det var en gammel ting. Og det var købt ud her på Frederiksberg hos Jørgen i Kroner. Så, jamen... Så blev det et Speedmaster Mark II, og så efter det, så blev det et Tudor Black Bay, og så var det en, altså, så rullede snibolden, ikke? Så var det vintage Rolex, vintage Tudor, så på et tidspunkt, så synes jeg, jeg var nået til et punkt, hvor mit drømmeur på daværende tidspunkt var sådan et Royal Oak, og så fik jeg solgt lidt ud af samlingen, og fik købt sådan et Royal Oak, og... Gik med det i et års tid, og var jo så heldig, at det jo, som det jo gik på det værende tidspunkt, sådan en blåskivet Royal Oak, det blev jo ikke mindre værd. Det gjorde det vel ikke? Nej. Så det blev byttet ind for noget Patek, og jamen, altså, så på den måde har man sådan været, eller jeg i hvert fald været sådan lidt rundt omkring, og er nået til et punkt nu, hvor at, jamen noget af det, jeg synes er mest spændende, det er egentlig sådan nogle små
independent urmager. Jeg er ikke, sådan knækket fuldstændig over og holdt op med at kigge på alt muligt andet. Altså, jeg er altid på udkig efter mit næste psycho-ur. Men er nok landet der, hvor det er, sådan, det er der, min interesse sådan virkelig har grobund, men har skilt mig af med relativt mange af de der sådan, hvad skal vi sige, i gåsøjen sådan mainstream ting, og sådan har samlet lidt mere ind på sådan noget. Så det er sådan der jeg er et eller andet sted. Ja. Og hvis du prøver at sætte ord på, hvordan tror du det kan være, at så lige nøjagtigt Seiko stadig fylder, og det er stadig noget, man kigger efter? Altså, fordi jeg tror, mange har den der. Ja. Jeg har det jo også selv. Har jo ikke sådan en samling Seiko overhovedet, men har bare et øje for det hele tiden, og både vintage og jeg har kigget i lang tid på et vintage, står til salg hos en af mine foretrukne udenlandske vintage forhandlere, Choc de Oyster i Berlin, hvor der er en fantastisk kronograf fra 70'erne med en blå skive, og altså du ved, jeg har dem sådan derude og har hele tiden blik for dem. Altså, hvad er det, der er med Seiko? Jamen, for mig handler det om, at det er enormt svært. Hvis vi skal snakke om den her bang for buck-faktor, så er det bare enormt svært at finde noget, hvor du får lige så meget for pengene hos Seiko, som du gør hos alle mulige andre. Vi har jo det i ugerne også med at forblænde os lidt af alt. Alt skal være in-house, og hvad er lavet selv, og alle de her ting. Og der må vi jo bare sige, at på trods af, at du kan købe et automatisk Seiko til 2.000 kroner, der har de jo lavet alt selv. Altså selv ned til olierne i værket, producerer de selv deres kvartskrystaller, og alle de her forskellige ting. Fit og finish på langt de fleste ting overgår jo med længder det, du betaler for det. Og så, som du sagde i introen, så har de jo katalog, der, altså du kan jo køre træt i det nærmest, inden du er færdig, fordi der er jo så mange modeller. Men det betyder også, at der altid er noget, der er spændende. I hvert fald for mig, og ja, som jeg lige sagde, for jeg er altid på udkig efter mit næste Seiko, og jeg har på et tidspunkt været der, hvor jeg havde 6-8 stykker, og det bliver for meget, fordi så får jeg det heller ikke brugt. Og så jeg prøver sådan hele tiden at have en 2-3-4 stykker i rotation. Lige nu er jeg nede på 2, så der er nok måske snart noget nyt på vejen igen. Men det er simpelthen, fordi jeg synes, det er så høj en kvalitet, man finder hos Seiko. Jamen, jeg er meget enig. Jeg er til stadighed også imponeret over, at priserne er så overkommelige for langt de fleste, at man ligesom kan få så god kvalitet, så fede udtryk, og så umiskendeligt. Mange af dem, nu er de meget forskellige, men nu tænker jeg måske specielt på Diver, men så umiskendeligt et design, det er bare sådan, det er Seiko, det der. Ja, præcis. Og når vi nu snakker dine ure og Diver, og inden jeg går videre, fordi jeg kunne godt tænke mig, at vi lige vendte sådan historien. Ikke hele historien, vel? Den er lang. Fordi at der ligger et fint lille ur derovre, som vi skal komme nærmere ind på. Men så kunne jeg da godt lige tænke mig at tage den her basse frem, som du har med. Nu nævnte du selv din egen ure. Ja. Fordi at det her, det er altså, apropos kvalitet, så har du altså noget her, som virkelig, om jeg så må sige, sparker bagi. Ja. Kan du prøve at forklare, hvad du har, hvor jeg så må sige, du har det fra? Det her er et Marine Master. Det er den foregående generation, hvor der rent faktisk står Marine Master på skiven, som er noget af det, som, hvad skal vi sige, sådan samlere af Seiko er træt af. De har erstattet det med sådan et X for den her Prospect-serie. Det er et ur, jeg fik af min hustru i 2 eller 3 års bryllupsjubilæumsgave. Og har siden haft det på, dykket med det rundt omkring efter løvefisk, og det var før jeg vidste, de var farlige. Den så bare flot ud. dragfiskede. Og har haft det på til begge mine sønners fødsel, og ja, det er jo bare, det igen, altså nu snakker jeg tror, da det her det blev købt, der kostede det, de er blevet som alt muligt andet, og det vil sige, de er blevet dyre. Jeg tror, hvis man skal have den nuværende generation af det her ur, så ligger de på en 18-20.000 kroner. Hvorimod det her, da det blev købt, kostede 12.000 kroner. Det er, altså,
finish på det, det er jo så ret stipuleret. Det bliver de her ure bliver lavet samme sted, som du laver mekaniske Grand Seiko-ure. Der ligger et ureguleret Grand Seiko-værk i 8L35. Lumen er sat med hænderne. Det er bare en du får egentlig, hvad skal vi sige, et Grand Seiko-ur med et Seiko-stempel på skiven, sådan i grove træk. Og Grand Seiko, bare lige et par til mærke, hvis der skulle være enkelte ureinteresserede lyttere af den her podcast, er jo ligesom Seikos, nu er det så blevet et helt selvstændigt brand, tror jeg, i 2017. Ja. Men ellers så startede det jo med at være Seikos sådan high-end ure, ja. Ikke? Jo. Hvor man samlede de mest rutinerede urmager, og så laver man så blandt andet den her Suratsu polering, som er altså ja. Virkelig gennemført, og selvfølgelig værker, og det hele sådan lavet virkelig high-end op på øverste hylde. Ja. Og altså det her ur, som jo en anden ting, som Seiko også gør, så har det jo fået det her, de laver sådan en speciel coating, som hedder Deer Shield, som de hælder på, eller sprayer på, eller hvordan de gør det. Det gør jo, altså det her ur er 6 år gammelt, og altså jeg tager ikke mine ure af, eller passer på dem, eller noget som helst, og det her ligner jo næsten et, der har forladt fabrikken stadigvæk. Det vil jeg faktisk må jeg lige prøve at holde igen, for det vil jeg faktisk have lov at sige. Jeg skulle faktisk til at sige lige før, det er 6 år gammel. Du har godt nok passet godt på det, fordi at, det er jo ret vildt. Det er overhovedet ikke, hvad skal vi sige, passet på, udover at man selvfølgelig ikke kaster rundt med det med fuld overlæg, men ellers så er det simpelthen den her Deer Shield coating, der gør, at uret stadigvæk står så skarpt, som det gør. Det er sgu imponerende, det må jeg bare sige. Og en grå, sort, mat sort skive. Ja, mat sort. Til dem, der kun lytter og ikke kigger med her. Ja. Og så, det er jo mildt sagt nemt at se viser og teamindex, ikke? Der er virkelig gang i lumen her. Og så står der altså Marine Master Automatic Professional, og så kan jeg se det ned til 300 meter. Ja. Og så er det jo en sådan en monoblock case, så der er ikke nogen skruebagkasse på. Det hele er på fronten. Så det er bare sådan et stykke en kasse, så skal du have hævet det hele ud med glasset, ikke? Og så det klassiske kronen nede ved klokken 4. Ja. Som er typisk, de laver det også modeller ved klokken 3, som er mere sådan klassisk, men det er jo typisk Seiko, at den sidder hernede på deres diver, ikke? Jo. Ja, det er altså undskyld mit franske, det er altså en det er en motherfucker, den her. Mine damer og herrer, du lytter stadigvæk til og kigger på, måske Watch Me podcast. Jeg besøger Niels Pedersen. Vi snakker Seiko, som jo har 110 års jubilæum inden for urmageri. Vi snakkede lige om din Marine Master her, som du fik i bryllupsgave af din kære hustru. Og du er godt gift, Niels. Ja, det er jeg. Du har haft en hel del Seiko. Du har for nuværende 2. Vi har lige snakket om det ene, nemlig Marine Masteren. Så har du den her, har jeg lyst til at sige, sommerdrøm. Altså ja. man tænker ja. Meget, altså det er virkelig man tænker virkelig sommer, også fordi der er en GMT funktion. Så det er jo rejse og rosé i solen, ikke? Altså når man kigger på det her, og det kan garanteret også godt klare en svømmetur, den her. Det kan det godt. Vil du fortælle os lidt om det her ur, Niels? Ja, altså i virkeligheden så handler det jo egentlig bare om det, at det her er jo et af de der mange Seiko-ure, som en gang imellem så kommer der en eller anden release, og så åbner man op for Instagram, og så er der 25 nye posts fra alle de her blogs med, at nu kommer Seiko med den her re-edition af enten det ene eller det andet, hvor man så tænker, det der, det skal jeg have. Og det sker et par gange om året. Og sidste år, der kom den her, som er, hvad skal vi sige, det er jo sådan et Seiko 5, som jo er den absolut sådan billigste indgang til de mekaniske ure. Og der fik de så
nu har de endelig kommet med et GMT-værk til de her helt, hvad skal vi sige, billige entry-level modeller. Og så har de jo fået formfaktoren fra den her sådan legendariske SKX-007. Og ja, så valgte jeg at gå med den orange skive, fordi at den kommer i en sort og grå, og en blå og sort, og så den her orange, jeg stod med den faktisk den dag, de kom, og var ude og kigge på dem, stod med alle tre i hånden, og normalt så ville jeg gå med den sorte og den grå, den sådan helt kedelige, og så tænkte jeg, hvad, det skal være løgn. Nu prøver vi et orange ur. Og det er jeg faktisk glad for. Fordi det kan et eller andet. Man kan også kaste på sådan en en grøn NATO, og der er sådan der er nogle flere muligheder end sådan et altså hvis man havde valgt den sorte skive, så var det jo bare i går, så han endnu et sort skive dykkerur til samling, som man kunne kaste ind i bunden af skabet med resten, ikke? Ja. Ej, jeg synes virkelig også det har noget karakter, det der. Nu nævnte du lige det legendariske SKX 007. Kan du lige sætte på ord på det, for det er jo en, som mange vil kende, og så et ur, jeg virkelig har kigget meget på. Du har fuldstændig ret, det har jo det design. Jamen det er jo, er det i starten af 90'erne, tidslinjen er jeg usikker på, men jeg tror det er i starten af 90'erne, at det bliver, Seiko har altid sådan et, hvad skal vi sige, sådan et core dykkerur, som er sådan entry level dykkeruret, og har haft et hav af forskellige referencer på det, den her Willard op igennem slut 70'erne, 80'erne, er det den her, som vi alle sammen kender som sådan en turtle. Og så kommer den her SKX-007 i starten af 90'erne, tror jeg. Det, jeg kan sagtens tage fejl, det skete før. Det må man selv lige. Det har vi Google til. og den linje kører jo så i, jamen 30 år eller sådan. Jeg tror det er et par år siden den bliver discontinued og til stor moro for alle uentusiaster. Og så har man erstattet den med de her Seiko 5, som jo i langt hen ad vejen er samme design. Der er ikke en skruekrone på. Så det er det, som alle puritanerne har samlet høtyvene omkring, det er, at man ikke kan skrue kronen ind. Altså, den her er stadigvæk, klar til 100 meter, så, og jeg, altså, jeg har haft den på i vandet mange gange, og jeg har ikke fået lavet nogen ulykker endnu, men altså, det er klart, hvis man partout skal ned på 150 meter, så kan man ikke tage det der på. Nej. Men jeg synes det er et møg fedt ur. Og det er igen, som vi var inde på lidt tidligere, det er bare, altså jeg tror de koster 2800 kroner eller sådan noget stil. Altså det er et GMT, de har opdateret længden, det er bare lækkert til ikke ret mange penge. Og så synes jeg det er et godt look, også med orange skive. Det er et fantastisk look, og det er en fantastisk pris. Det er virkelig, og som du startede med at sige her, altså det er virkelig svært at tænke sig, hvor går man hen og får den form for kvalitet til de penge. Det har jeg i hvert fald virkelig svært ved at komme i tanke om. Husker jeg helt forkert? Nu følger jeg jo på Instagram, Niels, mm-hmm. at jeg har set nogle billeder med en blå skive også. Ja, det er min fars. Okay. jeg sendte et billede af det der, da jeg havde købt det til ham, og hvor jeg havde taget billeder af de to andre versioner også, og skrev bare til ham, at nu er det her kommet, jeg lige købte det i dag, synes det var super fedt. Og så skrev han bare tilbage med det samme. Jeg skal have det blå, så det kunne jeg bare købe til ham med det samme. Så jeg købte det blå med også, og så skulle han også have. Selvfølgelig. Ja. Jeg tror ikke, jeg vil udelukke, at det kan blive en potentiel lille ur til min samling. Er det 40 mm? Nej, 41, 42. Det er virkelig fint. Virkelig. Men, som med Seiko og deres proportioner, altså Marine Master'en der også, jeg tror den er 45 eller sådan noget, men bæres jo slet ikke så stort. Og det der bæres, synes jeg, som et 39 mm ur, men jeg tror faktisk, det er 42. Jeg er meget enig. Det er faktisk, jeg havde det også, jeg lå lige min fars med hjem, jeg har ikke haft det i hånden i årvis, men havde lånt det lige med hjem til den her episode, og det slog mig også, fordi det er jo et, i bund og grund vil jeg jo sige, alt for stort ur til mig. Og det er da også lige det største, men det er jo bare, altså det smyrer sig alligevel om håndledet, og den her er ret speciel, den her kasse, men det har da alligevel med at gå sådan ned, så man faktisk tænker, det kunne faktisk godt gå.
Altså man kan sige generelt, og det har jeg jo sagt før den her podcast derude, hvis man overvejer et ur, og man tænker, ah, dimensionen passer ikke lige til mig. Altså, du bliver nødt til at prøve det. Prøv det på. Du skal prøve det på. Du skal det. Prøve lidt forskellige og tøj, og, altså, fordi at man bliver overrasket nogle gange. Så jeg har et Longines også, som er 41 mm, hvor jeg tænkte, det er også for stort, men det fungerer. Altså, det skal man prøve det på. Og det her, det ser pisse godt ud. Det hele, det er proportioner. Det er det, det drejer sig om. Du har hørt det her, kære lytter. Skal også se jer. Det hele i proportioner. Kære lyttere, kære seere, det her det er Watch Me Podcast. Det er Seiko Special. Og jeg må sige, sådan Seiko 5 her, det er altså, det er noget, der batter. Nå! Det er billigere end du finder. Ja, det er. Hvad hedder det? Niels, jeg godt tænke mig, at vi lige gennemgik Seikos, og det her bliver, som jeg sagde tidligere, meget ordnet. Men lige gennemgik, om ikke andet, sådan noget af historien. Fordi at som med de Fraser Brands, så er det jo, og det er jo noget af det, jeg elsker ved ure, kære venner. Det er jo historien bag. Og jeg synes jo, det er noget af det, man køber ind på. Og Seikos er fascinerende og sjov også, synes jeg, som så mange andre brands. Vi skal tilbage til 1881 i Tokyo, ja. Hvor 21-årig Hattori, han åbner en lille urshop. 21 år, du. Og han begynder at reparere ure og køber nogle ure nede på en havn i Tokyo, hvor der bliver importeret nogle ure udenlands fra. Fordi Japan har jo ikke nogen ureproduktion på det tidspunkt. Han reparerer i hans lille butik der, men der går ikke mange år, så starter han sgu sin egen fabrik, som her Seikosha, eller Seikosha, eller hvad man udtaler det. Ja, den sidste der. Seikosha. men Sha, S-H-A, betyder hus, så det er jo så Seiko-hus. Og Seiko, læser jeg mig frem til, kan betyde succes. Eller exquisite, altså udsøgt. Det synes jeg er meget godt valgt af den unge mand, ikke? Jo. Og så har vi et lille ur liggende her, mine damer og herrer. Venligst udlånt af Seiko. Og det er i anledning af 110 års jubilæet. Ja, så har de altså lavet en re-edition af det første armbåndsur, Seiko lavede. Nemlig Laurel, eller Laurel. L-A-U-R-E-L. Udtalen, hvor jeg igen prøver mig frem. Det må I tænke jer til. Sådan må det være. Og det her, det er meget, meget tæt på det originale ur, i hvert fald i udseende. Der er udviklet lidt undervejs, kan lige så godt sige, Niels. Ja. Det er et andet urværk. Ja. Faktisk er det automatisk urværk, og det har det helt sikkert ikke været, et ung mand lavede det tilbage i 1913. Det er et design, som jo, må man jo sige, er et... Stor hilsen til lommeure, ikke? Det ligner jo unægteligt et lommeure. Men som i 1913 er det med emaljeskive. Og det må jeg bare sige. Altså, jeg har haft det her ur i en lille ur, ikke? Haft det lidt på nogle gange. Og jeg mener, om da jeg lige så det, ikke? At a glance, så tænkte jeg... Swing and a miss. Det er en ordentlig fest, det her. Ja. Nå, men altså, det er fordi at... At det ligner bare ikke noget andet, jeg sådan har kigget på. Men efter den første sådan, så må jeg bare indrømme, jeg er blevet en lille smule forelsket. Og det rammer faktisk ned af noget af det, jeg går og kigger på, når jeg kigger på min samling. At jeg godt vil have noget, som ligesom er sin egen, som stikker lidt ud i forhold til, hvad jeg har i forvejen. Nu snakkede vi lige det her med, at mange begynder med nogle dykkeure, og så... køber man og kommer til at købe endnu et dykkeur med en sort skive. Altså det der med, at nu har du så været her i en helt anden farve skive, altså det der med, at man kommer tit til lige at kigge på lidt sammen. Det her, det er sit helt eget sted. Og jeg må sige, at den her emaljeskive er ret fantastisk. Det giver et virkelig sådan overdrevet blankt look, når man lige kører den lidt rundt i solen, han har sagt, eller lyset i hvert fald. Og så de her blå anløbende viser, det giver jo virkelig også et old school look, og ser bare,
Altså, det har jeg altid været forelsket i. Blåren løb med viser, det synes jeg bare. Ja. Det er bare lækkert. Ja. Breguet, tal har rundt på, teamindex, og så et, jeg ved ikke, om du har lagt mærke til det, men et, og jeg har simpelthen ikke kunne finde ud af, hvad, om det har noget navn, men et firtal, som har en kurios lille finurlighed. Og på billedet her, som I kan se nu lidt tæt på, er der sådan en lille... Er det en lille E? Lille hygge. Ja, det ligner sådan en euro-tegn. Det er det nok ikke. Nej. Men jeg synes, det ser... ja. Altså, det er der det er der med garanti en eller anden god forklaring på. Det er der helt sikkert. Og på den måde... Og det, jeg mener med det, er bare, der er mange fine detaljer ved det her ur, når man først lige kigger. Jeg elsker også kronen, den her... onion crown, mm-hmm, nærmest, ikke? Altså det har også en massiv hilsen til fortiden. Og så og så den her hjorteskins skive er jo også bare altså en til en som eller ikke skive, undskyld. Remmen. Ja, ja. Er jo også bare en til en som den så ud i 1913. Jeg synes der er så mange hilsner bagud, og jeg må indrømme, det er virkelig vokset på mig, det ur her. Jeg efterhånden lidt træt af, jeg skal jo selvfølgelig aflevere tilbage, men jeg må indrømme, jeg er godt nok blevet en lille smule forelsket. Og så de her niveauer, skiven har, det er jo sådan, altså det ændrer jo sig jo sådan ligesom niveauet i forhold til subdials og så videre, ikke? Jo, men det er jo sådan en emaljeskive kan, og det taler jo rigtig fint til noget af det, vi talte om lige før. Altså, hvor mange brands producerer emaljeskiver i den her prisklasse. Og det her er jo endda hvad skal vi sige, noget dyrere, end hvad du ellers kan købe af emaljeskiver fra Seiko. Og ja, de her blå viser, og altså det, der er simpelthen så meget, der er rigtig, rigtig meget håndværk i det her, selvom det jo selvfølgelig er et industrielt fremstillet værk og alle de her ting, så er der bare rigtig meget kvalitet for pengene igen, ikke? Det må vi sige. Og altså, ja, jeg vil sige det fuldstændig ligesom dig. Da jeg så de første billeder af det her, så tænkte jeg også, ja, jeg tænkte i hvert fald optimistisk at producere så mange af det her, men der, altså, igen, der er sikkert også en samlerbase af Seiko, som er noget større end hvad vi ellers normalt ser på, når vi snakker lange og partikker og alle de her forskellige ting. Så de skal selvfølgelig nok blive solgt. Og akkurat som dig, nu har jeg jo siddet med det her en halv times tid og haft det på et par gange og sådan noget. Altså, det er sært godt på en eller anden måde. Det er det. Og hvis jeg lige for dem, der ikke kigger med, men lytter, lige skal beskrive, det er altså det her lommeurs-like urkasse i stål. Det er 37,5 mm. Så vidt jeg husker, så har vi den her onion crown. Det er et automatisk værk, kaliber 6R27. Og så er der gangreserveindikator ved klokken 9. Og så er der så pointer date, hedder det ikke det? Jo, altså der er i hvert fald dato i en lille subdial klokken 6. Ja, klokken 6. Ja. Det er limiteret til 2500 styks, og det står også på, på bagkassen derom. Jeg synes oprigtigt, at det er fedt, og det her skal jeg være den første til at indrømme, det havde jeg ikke regnet med. Men det er jo selvfølgelig sket før min lille urrejse, at man ser et billede af et ur, og så er det noget helt andet at få det i hånden. Men jeg har faktisk sjældent oplevet det i så høj grej som det her. Fordi jeg synes, det... Altså det er bare fordi, det er så langt væk fra det, man lige har i hovedet, når man kigger ur, ikke? Jo. Og så fungerer det bare. Ja. Kære lytter, det var omkring Seikos hilsen til det første armbåndsur, vi lavede i 1913, Laurel. Her med selvfølgelig et nyt og moderne. Ja, faktisk også et moderne look, selvom at det er så lommeursagtigt, ikke? Altså, det er alligevel, kan man jo se, og selvfølgelig er værket moderne også, ikke? Men de har lige de der små ting, som gør, at vi alligevel er i 2023. Men det er ikke det, man tænker lige ved første øjekast. Ikke ved første øjekast. 1913, mm-hmm, blev der produceret en 30-50 uger om dagen.
allerede få år senere, så var produktionen hos Seiko på et par millioner om året. Mm. Det er altså firma rivende udvikling, og det er vel blevet ved, kan vi vist godt sige. Så sker der jo masse ting historisk set, selvfølgelig gør der det. Det jeg vil fremhæve, 1960, som vi har været inde på, så i Nagano-bjergene, så laver man så Grand Seiko. Det her er ikke en Grand Seiko-episode, men jeg ved, du er glad for ja. GS også. Ja. Og det er jo, som vi lige var inde på før, altså, der er vi altså oppe i en virkelig en høj klasse, ikke? Altså, ja, det må man sige. Og det de jo gjorde, Seiko, det var jo, at de delte sig simpelthen op i to, og man må sige, og havde to fabrikker. Daini, som betyder nummer to, hovedkvarteret er ligesom nummer et, Daini nummer to. Sua, som bliver nummer tre i hele den konstellation, men den anden fabrik, hvor man producerer. Og så, så satte man simpelthen de to fabrikker op imod hinanden. Fra hovedkontorets side sagde, ligesom, at vi skal bruge et ur, det skal være automatisk, det skal helst ikke være for tykt. Alle de her satte de her forskellige de her forskellige krav op til, hvad man skulle have, så fik man ligesom en opgave så i hånden hver, og så på den måde spillede man egentlig in-house hinanden ud mod hinanden, ikke? Og er det Sua, der jeg kan ikke huske, om det er der ene eller anden, laver King Seiko, de andre laver Grand Seiko. Det første ur, som de får lavet, som virkelig er der, hvor de går ind i sådan et nyt niveau, det er det, der hedder Seiko Marvel, som bliver et af de her highbeat værker, er det 36.000 i timen. Og i og med, at du har det her highbeat, bliver det meget mere præcist, og de kommer i de her konkurrencer, der bliver afholdt i Schweiz, med hvor man laver de her kronometer konkurrencer, hvor alle urmærker kan sende deres værker til og ligesom blive målt op imod hinanden. Og der kommer Seiko med i 50'erne, tror jeg det er, og er klar sig til dumpe karakterer og bliver sendt hjem i skammekrogen. Og der bliver man fra hovedkontorets side opmærksom på, at hvis vi skal kunne konkurrere med schweizerne, og grunden til, at man skal konkurrere så meget med dem, det er, fordi man rigtig gerne vil sælge en masse ure over i Europa også. Så skal man oppe sig på kvaliteten. Og det gør de, itererer hele tiden på de her værker, og de gør jo så også det, at de jo, hver gang de udvikler noget ny teknologi i de her to fabrikker, så deler de den jo også med hinanden. Det ender ud med, at det kun er den ene fabrik, hvor man ligesom laver, mainsprings. Den bliver delt ud. Det er vist også det samme sted, de bliver reguleret, fordi der sidder nogen, der er bedre til at regulere det ene sted, end der er det andet. Men de ender jo altså ud med, at de hen imod de sidste konkurrencer, inden de her konkurrencer bliver lukket ned. Jeg tror, der er sådan lidt hearsay, der siger, at det var egentlig Seiko, der fik lukket de her konkurrencer ned. Fordi den jeg har også æst mig til, at de skulle få gode. Ja, den tror jeg ikke helt på. Den sidste konkurrence, som de ligesom deltager i, der tager de altså alle pladser fra 4 til 10. Det er rene Seiko-ure. Så nummer 1, 2 og 3, det er så de schweiziske værker. Detaljen ved det er, at de schweiziske værker, der er med i den her konkurrence, er alle sammen prototyper på det her Beta 21, så det er kvartsværker. Så det er faktisk de seks bedste, jeg kender ikke placeringerne for 10 og ned efter, men i hvert fald de seks bedste mekaniske værker, de er bare, altså, Seiko vasker gulvet med den, simpelthen. Wow. Og i virkeligheden bliver de her konkurrencer nok lukket ned, fordi man fra arrangørernes side ligesom siger, nu har vi nået til kvarts, nu der er ikke nogen grund til at måle op, om det hedder 2, 3, 4, 5 sekunder. Nu har vi de her kvartsværker, og de bliver så præcis, at det nytter ikke noget. Det er selvfølgelig en god historie, at det er Seiko, der får den lukket ned. Det i virkeligheden er nok lidt en anden. Men stadigvæk, altså de mekaniske værker, der kommer med i konkurrencerne, der er udelukkende Seiko, der står på, på tronen af dem, til sidst i hvert fald. Og det siger jo også noget om, hvordan man over en 20-års periode bare hele tiden har itereret på det, lavet det lidt bedre, lavet de laver den her DIA-shock, der jo gør, at du, altså hvad skal man sige, shock protection, de har den her,
jeg tror ikke engang, der er et dansk ur for det, men den her magic lever, der jo gør, at når du trækker, når du har det automatiske ur, så bliver det jo trukket op, ved at du har en rotor, der kører rundt, og det trækker kun op den ene vej. Så jeg kan få lavet det her system, så du kan trække op begge veje, sådan så det trækker op langt mere, holder ud og langt mere præcist. Og det er jo også derfor, at man jo nu, når man, i hvert fald når vi snakker vintage, har mulighed for at finde nogle både meget præcise, men også altså virkelig, virkelig flotte gamle Seiko-ure, Grand Seiko, King Seiko. I virkeligheden, så er der rigtig mange af de her Seiko-matic, Marvel, Lord Marvel, Lord Matic, alle de her forskellige ting, som rent faktisk går ind og har mange af de samme komponenter, som du finder på Grand Seiko, viser den måde kassen er hvad skal vi sige, finishing på kassen, alle de her ting. Man har simpelthen mulighed for at finde, hvis man i hvert fald ved, hvad man kigger efter, man, som med alle mulige andet, skal man passe på, for man kan hurtigt få købt katten i sækken, men specielt hvis man kigger ude i Japan, har de altså stadigvæk nogle ting, som er vanvittigt flotte, og som, ja, for at snakke ind i noget af det, vi talte om tidligere, også kan få til en billig penge. Og ja, det er jo så i dag blevet til. Nu har man lige relanceret King Seiko for, er det sidste år eller sådan noget? Forrige år måske. Men ja, i 2017, tror jeg da, du nævnte det selv tidligere, laver man Grand Seiko til et selvstændigt mærke, og har ikke længere Seiko på skiven. Det gør man selvfølgelig for at positionere det lidt anderledes, og kunne måske endda tale flere penge for det, hvad ved jeg. Skal jeg ikke kunne sige, men har jo også opnået virkelig en enorm popularitet. Grand Seiko, det er jo også, igen, det er nogle fantastisk flotte ting. Er der sket meget i senere år, ikke? Med Grand Seiko. Altså, utrolig interessant, synes jeg, med den her deling, ja, af fabrikkerne, ja, som jeg må jo indrømme, jeg kan ikke huske, hvorfor det egentlig skete, men i hvert fald ligger de en 500 km fra hinanden, og man bliver ligesom enig med sig selv om, så lad os konkurrere med os selv. Det sker, det sker faktisk fordi, at i 40'erne er man simpelthen for bange for, at Tokyo-fabrikken bliver bombet under krigen. Så man bliver nødt til at flytte ud på landet. Fordi, og det sker også. Det bliver faktisk også bombet. Så det er sådan set derfor, det rent praktisk. Men da de får genetableret i Tokyo, er efterspørgselen på ugerne også så stor, at man, jamen, lad os beholde begge to. Så det er den sådan helt lavpraktiske grund til det. Det er jo en genistreg. Altså simpelthen. Altså man skal selvfølgelig have noget kapacitet, ikke? Og nogle ansatte til det. Men at kunne lave internt to konkurrerende, han har sagt, selskaber, ja, inde i selskabet, det er ret vildt. Men i 69, der kommer deres kvarts Astron. Og det er ikke nødvendigvis lige med et trylleslag, at det revolutionerer det hele, men det gør det jo inden for få år, altså at kvartsuret er kommet, udviklet af Seiko, giver jo chokbølger i urverdenen. Det må man sige. Det må man sige. Det er faktisk, det sker jo sådan set på baggrund af, jeg tror, den her konkurrence omkring den her præcision og alle de her ting, hvor det er de her beta 21 værker, det, som jeg lige husker det, så er det i 68. Og da de ligesom kommer tilbage med den her besked om, at nu er det de her kvartsværker, så udgår der jo et dekret fra hovedkontoret, der siger, at jamen, altså, prøv at, inden vi rammer 1970, der skal vi have et armbåndsur med kvarts. Så sæt i gang, så har man et år og halvandet, hvor meget der nu har været til det. Og juleaften, eller juleaftens dag, 69, der lander det her Astron, som jo kun kom i guld, og alle de her, var jo ret beset, ret limiteret dengang. Det har jo selvfølgelig noget at gøre med, at de kom i ædle metaller, og der jo, prisen på den var jo, altså, kostede det samme som en familiebil eller sådan noget i den stil, ja, ikke? Men et par år efter der mener jeg, det er Sura på fabrikken, som får ligesom udviklet teknologien så meget, at det nu også kan laves relativt billigt og lave de her kvartsarmaturer. Og ja, som du selv siger, det sender jo den schweiziske urindustri i knæ, og der er jo et hav af mærker, der går nedenom og hjem på den konto, ikke? Ja, der kan man jo
kære lytter og ser jo, hvis man er efter et vintage-ur, der vil man jo opdage, at der er ret mange mærker, som ikke eksisterer i dag, men som man kan finde. Gode kvalitets schweiziske mærker. Man kan virkelig finde nogle fine ure derude ved brand, som ikke eksisterer længere. Og det er jo på grund af kvartskrisen. Eller kan være i hvert fald. Det kan jo selvfølgelig være andre grunde til, at de er lukket. Men mange røg i hvert fald i svinget der, ikke? Det vil nok miste en del svære. Og som du sagde, i øvrigt, hvis man er efter et vintage-ur, så vil jeg også sige, at man kan eddermame være heldig at finde noget King Psycho. Og selvfølgelig også Grand Psycho. Jeg tror måske endnu mere, altså hvis man lige snakker pris og value for money, så tror jeg, at King Psycho kan man virkelig, hvis man ved, at man kigger efter, finde nogle rigtig prisvenlige, rigtig god kvalitets vintage-ure derude. Og nu må vi se, hvad renderingssengen gør ved det. Men, Ja, altså det eneste, der er ved dem, det er, at de jo som alt andet, også på grund af den måde, som man udformede og efterfølgende, hvad skal man sige, finishen på kassen og alle de her ting, der skal ikke ret meget til, før sådan en af de her enten Grand eller King Psycho kasser. Man skal vide, hvad man laver, hvis man skal polere dem i hvert fald. Og på den baggrund skal man jo så også vide, hvad man kigger efter, hvis man går efter et, der skal være fuldt original og stadigvæk pænt og alle de her ting. Så det er den eneste sådan hage ved det. Det er, at de skal ikke være ret meget på båndet, før de er gået i stykker. Nu springer jeg lige en lille smule i det, men der er jo også et helt, hvad skal man sige, tredje brand inde i familien, nemlig, og der må jeg igen besvare skyld med udtalen, nemlig Credor, eller Credor. Ja, Credor. Ja. Som er et brand, jeg kender så meget til, og igen, det her, det er jo en episode om Seiko, men jeg vil bare lige nævne det, fordi der bliver lavet nogle ret vilde ting der også. Altså, der snakker vi jo Tourbillon og mini repeater og virkelig finish, meget, meget kostbare ure, men det kan man bare lige, det er jo en parentes mærke, man kan lige tjekke det ud, hvis det er. Jeg ved ikke, om du har haft sådan et i hånden, jeg har personligt ikke. Jo, det har jeg. Jeg var til sådan en Grand Seiko samling ude i Fields, dengang de Bonnells havde forhandlet Grand Seiko. Så der kom der et par urmager ud fra Japan og havde sådan toplinjen af kreter og tingene med. De der, som du refererer til der, kreter, hvor vi snakker tourbillon og memory repeater og alt det her, bliver lavet i det, der hedder Micro Artist Studio. Og der er også enkelte Grand Seiko-ure, der bliver lavet der. Og ellers så har de jo også linjer af kreter-ure, som igen er rigtig fine og ædelmetaller og alle de her ting, men som ikke nødvendigvis bliver lavet derinde under et lille lys og 5 mand der sidder og laver det hele. Jeg ved ikke, hvor mange de er, men de er jo ikke ret mange, og produktionen i Micro Art Studio er jo enormt limiteret, og specielt i en psycho sammenhæng. Men ja, Credor er der også. Det er jo noget, de kun sælger i Japan. Der er jo ikke, jeg ved, at man kan være rigtig, rigtig heldig, hvis man har brugt rigtig mange penge på Grand Seiko rundt omkring, at man kan få lov til at få en fod i døren. Men ellers så, som udgangspunkt, så bliver det kun solgt og forhandlet i Japan. Wow. Det er ny viden for mig, Niels. Men sådan er det jo tit her i den her podcast, venner. Jeg har sagt det før. Det er jo derfor, at jeg har så gode gæster. Jeg lærer hele tiden noget også. Det må urredaktøren her sige. Jeg er vild med ure. Entusiast omkring det. Men ekspert, det synes jeg stadigvæk, at der er vendt på sig. Men det er godt at have nogle gode gæster, som kan fortælle mig lidt. Men spændende, mand. Inden vi lige går til nyheden med den her nye diver her, så har jeg lige lyst til, jeg har lige noteret lidt, Niels, vi snakkede så også om det, inden vi tændte på optag-knappen, men jeg fandt bare lige frem, der er nogle ret sjove ure, som har været i diverse film, nogle ret store film, må vi sige, ja. Som folk de kender, blandt andet er der jo det her Bishop Seiko fra Aliens, ja. Som er et ret vildt ur. Og et legendarisk ur, ikke? Jo, designet af en eller anden italiener. Ja. Gigiardo, sådan noget, ikke? Jo. Altså, jeg må afsløre. Gigiardo, ja. Sådan noget. Ja. Igen, udtalen kan I, kan I tænke jer til. Ja, I må tænke. Men jeg må jo indrømme, at jeg har aldrig set Aliens. Nej, er det rigtigt? Ja, aldrig. Alene af den grund skal du da se det. Jamen, det kan godt være. Så var der Apocalypse Now, som vi også vendte med Charlie Sheen. Ja. Captain Willard. Ja, præcis. Hvor du mente, du havde en lille
Jamen, lille arbejder bare omkring den, han har sagt. Jeg mener, at når man kigger på, hvornår Apocalypse Now foregår, så skulle det have været den, der hedder 6105-8000, han skulle have på, hvis vi skulle ramme den korrekt ned i tiden. Så det er jo ligesom, er det Ben Affleck i den her Argo, der render rundt med sådan et keramisk Submariner i 1985 eller sådan noget. helt så langt fra er de ikke der. Men jeg mener simpelthen, at det er det forkerte. Uret er ikke udkommet på tidspunktet for Apocalypse Now. Det er sjovt. Der må være, det skriv, hvis du ved noget derude. Det er en sjov lille klipfanger. Ja. Jeg kan jo øvrigt fortælle, at så vidt jeg har googlet mig frem til, hedder Bishop-uret der i Aliens 7A28-6000. Det kan man jo også lige tjekke. Nå, så er der Ghostbusters med digital LCD-ur, som man også vil kende. Og så er der jo et ur, da jeg så billedet, der kunne jeg godt huske det. Men jeg havde simpelthen glemt, at Seiko også har været et Bond-ur. Altså James Bond. Ja. I The Spy Who Loved Me har simpelthen et Seiko på. LCD-ur, som er ret cool. Altså. Jamen, han har været rundt omkring. Han har jo haft Tissot og Seiko. Ja. Jamen, han har været rundt på alle mulige måder. Ja, præcis. Ja, det kan man sige. Og så selvfølgelig tilbage til fremtiden. Christopher Lloyds Seiko A826. Det, ja, han har ikke set tilbage til fremtiden. Damn, du bruger din tid på urene. Ja. Ja. Nå, vildt, mand. Det er alligevel, altså, ja, det skal du altså, det, igen bare for at se det, men du kan jo i hvert fald google frem til, hvordan det ser ud. Ja, ja. Jeg ser den i aften. Ja, præcis. Kære lytter, kære seer, det er stadigvæk Watch Me podcast her, og jeg sidder her med Niels Pedersen. Vi har været vidt omkring og snakket Seiko. Ja, Vi har snakket lidt historieteam, det her. Ja, det vil vi sige. Vi har også snakket lidt gaver til de gamle. Ja. Han har sagt, vi har snakket dine Seiko. Vi skal også lige snakke en nyhed, de er kommet med, som er en lille bro til, som vi snakker om. Willard, fordi at du mente mig jo lige om, at du sagde til mig, prøv at høre, Brian, det er jo kassen for Captain Willard, den er, og det er fuldstændig rigtigt. Der er kommet i forbindelse med 110 års jubilæet Seiko, er de kommet med en Seiko Prospect Safety Ocean Limited Edition, 5.000 styks, som tager udgangspunkt i reference 6105-8000. Der var den. Med den her kasse, og der kommer billedet på til jer, der kigger med. Og til jer, der ikke kigger med, så kan I lige tjekke den ud derhjemme ved computeren eller på telefonen, eller hvor du nu kigger. Så længe du ikke kører bil, så skal du bare gå i gang med at google. Og den her nye udgave har sådan en ret vild skive. Det er sådan en tekstur, som viser en hilsen til noget gletscher, isagtig overflade. Hvis man skal tro på den baggrund, de har puttet ind på hjemmesiden, så passer det nok meget godt. Ja, men det ser, vi har det desværre ikke ud her, men det ser ret, det ser ret cool ud. Der er en dato nede mellem klokken 4 og klokken 5, og så selvfølgelig den klassiske drejkrans på dykkerur. Men der er altså kassen her, som er til udgangspunkt i Captain Willards uret, vi lige snakker om. Ja, det var den, det skulle have været. Ja, den skulle have været, ja. Man får endda en, kan jeg se, og det kan jeg jo godt lide sådan noget, at der er lige en ekstra NATO-strap med der. Det kan jeg godt lide. Altså, jeg har haft en helt almindelig husmandsversion af det ur der, og det er klart min favorit af de der Prospects udgave dykker ure, som ikke er en Marine Master. Det der er virkelig, virkelig fedt. Det er tyndt, og det er, ja, proportionerne er virkelig gode. Så det er de der Safety Ocean modeller med de anderledes skiver og alt det der, de er super fede. Der er heller ikke ret mange, der laver så flotte skiver, når de strammer sig ind, som Seiko gør, synes jeg i hvert fald. Ej, der er noget bang for the buck der, det må jeg sige. Det er virkelig, det ser virkelig godt ud. Men Niels, det har simpelthen været sådan en fornøjelse at have dig på besøg her og snakke Seiko. Og jeg må bare sige igen, altså, ja. Jeg har været overrasket, og i øvrigt også blevet lidt sådan, altså,
der var også lidt her. I øvrigt, til min overraskelse, som jeg glemte at nævne, da jeg lige så det først, altså med glasbagkasse. Den har jeg faktisk ikke lige set komme. Nej. Jeg tror, det har noget at gøre med, at når man har sådan en... Når man har sådan en, hvad skal vi sige, entry-level linje, så tror jeg, der er mange, som måske vil købe det der som sit første ur, og så kan der være sådan en fascination af at se, hvordan det hele foregår og sådan noget. Altså i min optik kunne man godt have givet det en ganske almindelig fast bagkasse, uden det gjorde noget. Jeg elsker jo den her Tsunami-bagkassen, som er på alle deres dykkerure i hvert fald. I min optik ville det have klædt det lidt mere end sådan et industrielt masseproduceret automatisk urværk, men jeg kan godt forstå, hvorfor der er mange, der synes, det er sjovt. I min optik er der ikke nogen grund til at vise det der. Men som du siger, det er jo ret nok, altså som folk, mange bruger det som entry level, og så, ja. Så kan man selvfølgelig se, hvordan det fungerer derom. Ja, præcis. Ja, det er jo smag og behag. Ja. Det er der i hvert fald. På de her udgaver. Men Niels, nu kommer jeg fra dig igen, for vi kan jo blive ved med at snakke her. Det var en fornøjelse at have dig på besøg. Tusind tak, fordi du gad. Og snakke Seiko. Og jeg håber også, I nyttede derude ved højtalerne. Hører bøfferne, eller foran skærmen. Det var Watch Me. For denne omgang, kig med, hvor du plejer. Hvis du lytter til det her, så kan du også kigge med på euroman.dk eller på YouTube. Og så... der er faktisk der er flere episoder, også på lager, og vi kører derudad. Vi nyder det. Hyg jer derude. Pas på jeres uger. Vi ses.